Fuck, jeg er tørstig. Jeg trænger til noget mælk. Gør du bare. Mælk. Jeg har skidt mine organer ud. What's up, bro? Jeg tror, der er noget galt med mælken her. Det lyder stramt. Det er Sofias fødselsdag, dog. Hun skal ikke slippe ud fra din. Sofias. Okay. Nice. Mælkesnitter. Hvad fuck sker der for dig i dag? De har mælkeprodukter. Jeg tror, der er noget galt med dem. Sofia, det kan være, du er laktoseintolerant, maybe. Laktoseintolerant? Er du dum? Jeg tror, der er noget galt med mælkeprodukterne. Det er dig. Hvad kan det her skyldes? Det skal testes. Hvad sker der her til mig? Hvad er der galt med min krop? Hvad er der galt med mælken? Så var der en klog mand, der kunne forklare alt til mig. Hej, jeg hører, at du har problemer med mælken. Skal vi ikke lige kigge på det? Jo, tak. Så som du kan se herovre, til at starte med, vil jeg gerne vise dig et officielt billede og opslag fra Mette Frederiksen, hvor hun skriver mælk i nordlige København. Her kan vi se, at der er noget mælk fra et Instagram-post, og vi prøver at analysere det her comment. Man kan se, at det er stort forbogstav på dem alle, og det her spiller altså ud mink. Og vi kender Mette og mink. Hvis vi så går videre, så har hun lavet 17 glas med the description derovre, og der hun dræbt 17 millioner mink. Dræbte dem. Eller har hun fanget dem? Det kan vi lige se lidt nærmere på. Arla var altså tagget i den besked, som der var derovre. Hvilket vil sige, at Mette plus mink plus Arla, kan det være, at jeg har lavet en aftale om at lave mælk ud af minkene, så Arla simpelthen malker de her mink, som supposedly er døde, men de er egentlig i live endnu. Kan du se, hvad jeg mener? Hvis vi går tilbage herover, har jeg et meget stort bevis på, at det her det er sandheden. Og her har vi et officielt billede fra Mette Frederiksens Instagram, som hun nu har taget ned, hvor hun står og observerer de her mink blive malket. Og det er simpelthen bare, hun smiler, imens hun ved, at det her det er billigere end køerne. Og det er derfor, du har oplevet en ændring i din mælk, du som drukket i dag. Er det derfor, min tummy gør af? Det er det, simpelthen. Det er ikke noget med laktose, det er falskt. Det er Mette, der får de her mink malket. Hvis denne video inspirerede dig til at rive dig fri fra socialisternes jerngreb på det danske samfund, så find os på vores Facebook-side @menneskeheden mod Mette, eller vores Instagram-konto @laktosemyten. Støt også bevægelsen på vores Patreon og få nye eksklusive udsendelser hver eneste uge. Støt også vores sponsor Raid Shadow Legends og log ind med koden mod Mette 100 for 100 gratis krystaller. Log på spillet og bekæmp Mette i det nye eventyr Minkene i Mælkeren. Tak for denne gang. Husk at like, abonnere og kommentere dine dårlige oplevelser med Mette Frederiksen.